Budgetomslag fås i æsker af 100 styk. De er fremstillet i miljøvenlig PP-plast. Du får en rigtig god kvalitet, men til en rigtig god pris. Her ser du den tyske kvalitet, men de fås i tre forskellige kvaliteter. De er åbne i højre side og i toppen. Der er et fingerhul, så du nemt kan tilgå dine dokumenter. Budgetomslagene er ideelle til dig, som arbejder i en travl hverdag, men stadig har brug for at holde styr på dine dokumenter.